Ja, og det her foredrag i dag, det handler om de her meget mærkelige zombieorme, som lever i dybhavet, og som jeg nu har arbejdet med helt tilbage til 2006, hvor jeg besøgte en forsker, Greg Rouse, som sad på det tidspunkt i Adelaide i Australien. Og han havde lige da beskrevet de her orme, fundet dem, så jeg kom på det helt rigtige tidspunkt og fik lov at komme med ind i nogle af de undersøgelser. Og så har jeg hængt på siden, og I kommer til at høre om alle mine trængsler med de her kære orme. Bare lige for at få dem af jer med, der måske ikke er så vant til sådan noget havbiologi her, så er faktisk 60% af kloden dækket af dybhav, altså vand, der er vandmasser, der er dybere end 1000 meter. Så det er jo en rigtig stor del af vores klode, og det meste af det her dybhav er jo fuldstændig uundersøgt. Det er virkelig en fuldstændig lille fraktion. Jeg hørte engang noget med, at det er på størrelse med 5 fodboldbaner af areal, hvad vi har undersøgt rigtig grundigt, hvor vi har taget kvantitative prøver op fra dybhavet og reelt sorteret og kigget på de dyr, der er. Og det kan godt være, at det er lidt mere nu, men det er stadigvæk ufatteligt lidt. Og det er også sådan, at det er kun få nationer i verden, der har råd til at lave dybhavsforskning, for det kræver store forskningsskibe, ubåde og andre ting. Så man er nødt til at hække sig lidt op. Vi har haft nogle ekspeditioner i Danmark, men vi har ikke en fast dybhavsforskning i Danmark. Det har vi ikke skibe til. Så, og da jeg startede med at læse biologi, det er jo efterhånden et par år siden, var det stadigvæk sådan ret mystisk, hvad der foregik i dybhavet, og jeg kan huske, det var altså det helt store på det tidspunkt, det var, at man snakkede om de her dybhavsvælorme, som man havde fundet i dybhavet. Og det er stadigvæk faktisk ikke så mange år siden, at man troede, at der slet ikke eksisterede noget særligt liv i dybhavet. Så for omkring 100 år siden, der troede man stadigvæk, at dybhavet bare var sådan en stor ørkenslette. Men det har altså vist sig ikke at holde stik. Der foregår langt mere dernede, end man skulle tro. Og det er jo et landskab ligesom på landjorden med kæmpe bjergkæder og slugter og kløfter også i dybhavet. Så det skal man også huske på, det er ikke bare en slette. Og noget af det første, overraskende, man fandt i dybhavet, det var, at man fandt noget træ, som det havde vist sig faktisk var begroet med organismer. Der var simpelthen nogle muslinger, der levede i de her, på de her træ, og tilsynerne af de her træ. Og det var meget mærkeligt, hvordan det kunne lade sig gøre. Og svaret på det var selvfølgelig, at de her muslinger også havde symbiotiske bakterier, og på den måde kunne udnytte og nedbryde træet. Det næste, man fandt, var som sagt de her hydrotermiske dybhavsvæld, og det må have været fuldstændig fantastisk at være kommet der første gang i sådan en ubåd og tro, at der intet liv er, og lige pludselig så er der de her skorsten med sort røg og hvid røg, der kommer op, og der er flere hundrede grader varmt, og lige pludselig vælter det ud med flere meter høje havbørsteorme og krabstyr og alt muligt andet, der lever her. Og det har altså vist sig at være et meget rigt miljø, men også som er afhængig af bakterier, der kan udnytte det svovl og metan, der kommer op fra dybhavet, fordi der er jo ikke noget sollys hernede, så der er ikke nogen primær produktion. Og så kom der altså de her sådan lidt tilfældigt i første omgang, hvor man stødte ind i sådan en sunken hval, og de knogler, der lå dernede, fik man med op på dækket, og da man begyndte at undersøge det, viste sig, og det er altså i 89, der viste sig så, at der faktisk var igen nogle forskellige muslinger og forskellige andre organismer, der tilsyneladende levede af de her knogler. Og det gik man så videre med, og det er ikke nemt at håndtere hvaler og hvalknogler, og det er slet ikke nemt at håndtere dybhavsforskning. Så nogle af de bedste steder at gøre det, de er steder, hvor man er meget tæt på dybhavet, altså hvor kysten ligger tæt på dybhavet. Og et af de steder, det er i Californien, i Monterey Bay, hvor man altså har den her kløft, der går ud inden fra forskningsstationen her,
Og så kan man sejle ud på meget få timer til virkelig store dybder her, og så kan man sænke sine redskaber ned, man kan sænke ubåde eller ROV, altså Remotely Operated Underwater Vehicles, ned til at undersøge og indsamle de ting, man finder her i dybhed. Det er jo Hewlett Packard, som blev rig på de printer, vi alle sammen havde i 90'erne, som har brugt sin formue til at finansiere først akvariet. Hans datter arbejdede i akvariet og blev leder af det her akvarie. Og langsomt bliver han selv mere og mere interesseret i noget af det forskning, der også kunne laves i forbindelse med havet her og omgivelserne. Og endte med at finansiere den her store forskningsinstitution og de skibe, der er der. Og altså, jeg tror, for havbiologer, det er nok det bedste sted, man kunne være i verden. De behøver faktisk ikke at søge penge. De får stadigvæk betalt alt fra Packard-fonden til deres forskning og laver noget af det vildeste dybhavsforskning i verden der. Blandt andet har de også lagt nogle kabler ud her og prøvet at lave simpelthen sådan en undervandsstation, hvor forskellige robotter kan kravle rundt her på havbunden og samle prøver ind og gå tilbage og blive ladet op i elektricitet, og så sender de prøverne op med balloner op til overfladen, som så bliver samlet op af skibe. Og sådan nogle ting kan man gøre, når man har penge og er tæt på dybheden. De har også sænket hvalknogler og lavet noget af det her forskning her. Og Greg Rouse, som jeg snakkede om i starten, som jeg besøgte, var altså blevet kontaktet af de her folk med nogle af de prøver, de havde fundet. Og det, de havde fundet, var nogle hvalknogler, og det er sådan, at sådan et en stor hval, den dør, og de dør faktisk af alderdom, de her store gamle hvaler. Så synker de ned, og engang så har der været mange flere af dem, så det har faktisk været et relativt almindeligt habitat at finde. Også fordi, at hvalerne migrerer langs nogle ret specifikke ruter, så man kan forestille sig, langs de ruter, der har der nok ligget hvalkadaver. Og sådan et hvalkadaver, når det ryger ned først, er jo et fuldstændig orgie af føde. Der er spæk, og der er kød, og først så kommer de store ådselsædere og mæsker sig. Og det er jo, som vi kender det, hajer og skolæst og slimål og også nogle af de store krabber osv. Og så når ellers hvalen er blevet ribbet, så er der kun efterhånden skelettet tilbage. Men der er stadigvæk tabt så meget næring omkring, at hele bunden rundt omkring som regel vil være blevet beriget med alt det her organiske materiale. Og så er der altså stadigvæk godt med næring, som man kalder også det her for det næringsrige opportuniststadie, hvor nogle af de mindre virvelløse dyr kan begynde at mæsse sig i alt det, der er drysset ned rundt omkring hvalen og spise det. Og der kan man altså godt finde individantal på op til 45.000 dyr, altså små dyr per kvadratmeter i det her stadie. Og det er faktisk mere, end hvad man finder under sådan nogle fiskefarme, hvor der bliver fodret hele tiden. Så vi er virkelig oppe i et meget, meget næringsrigt miljø her. Og i slutningen af det her stadie og det næste, der så kommer her, der er det, at de her knogleæderorme begynder at optræde. Det næste og sidste stadie her, det er det, man kalder svovlbrinteæskende stadie, og det er altså her, hvor de dyr, der trives i meget sulfidholdige miljøer, kan eksistere. Og det er der altså nogle bakterier, der er specialiseret til på samme måde, som der også er det i de her hydrotermiske væld. Og nogle af de bakterier, dem finder man til at overbegro knoglerne og udnytte alt det sulfid, der damper ud efterhånden, som det organiske materiale bliver nedbrudt af andre bakterier inde i knoglerne, og også selvfølgelig rundt omkring. Og så er der igen nogle af de her bakterier, som foretrækker at leve inde i en værtsorganisme, og det vil sige, at de er symbionter. Hos for eksempel muslinger, snegle og også nogle krabstyr, og også nogle orme. Og der skete det tilbage i 2002, at de var nede med sådan en ROV og filme sådan et vadeskelet, og så ser de lige pludselig det her fuldstændig sådan overbegroning af sådan et rygertæppe. Der er sådan nogle røde tråde, ligesom der overbegror hele det her vadeskelet.
Og de undrer sig, de kan også se, at det er nærmest blevet til en lækker sandwich, som den her krabbe er ved at spise. Så til synlædende, så er det der røde noget ligesom nedgroet i knoglerne på en eller anden måde. De får heldigvis et stykke knogle med op på skibet her og begynder at undersøge det. Og de er med sådan en, igen med den her ROV, der har sådan en robotarm, og så kan man altså få brækket et stykke knogle af og tage det op på skibet. Og så kigger de på det, og så er det altså meget mystisk, hvad det er, man har med at gøre her. Fordi vi har ligesom et dyr, som til synet laver nogle rødder ned i knoglen. Men det her dyr, det har altså ikke nogen mund eller tarm, og så lever det knogler. Og det har man aldrig set før. Og yderligere, da så specialister begynder at kigge på det, og det er så Greg Rouse, der kommer på banen her, så finder han også, at der er sådan nogle bitte små mikroskopiske dværghanner, som lever op af de her større organismer her. Så hvad i alverden har vi med at gøre? Og grunden til, at Greg Rouse han bliver involveret, det er fordi, man tænker, måske kunne det være noget ormagtigt, og han er specialist i ledorm, så han begynder at kigge på de her. Og det er i hvert fald tydeligvis noget, der er specialiseret til at udnytte det her energi, der er i vægknoglerne. Han får sekventeret den. Finde ud af, at det rigtigt nok er en ledorm. Det er en meget mærkelig ledorm, for den har rødder, som sagt, og alle de her andre mærkelige kendetegn. Men beskriver den altså som Orsedax. Nu er han Australier, så navnet betyder både knogleæder på latin, men også er det Orsi af en Australier, slang for en Australier. Og Dax er de der sådan Bermuda shorts-agtige shorts, man havde i gamle dage i Australien, man gik rundt i. Så det er altså også en Australier med Bermuda shorts, som jeg ved ikke, om det skulle være rødderne her, der lidt skulle ligne de der shorts der. Så sådan kan man lege lidt med navnene, hvis man er smart nok. Som sagt, så sekventerede han dem også, og fandt ret hurtigt ud af, at de er nærmest beslægtet med de her dybhavsvælorme. Og de lever jo også med symbiontiske bakterier, godt nok med en anden type bakterier, men stadigvæk i symbiose, så der er sådan lidt samklang der, og de har heller ikke noget mund og tarm, så på den måde giver det meget god mening, men Orsedax, altså zombieormene her, som de bliver kaldt også, er altså stadigvæk meget anderledes. Og noget af det, som gjorde dem anderledes, som sagt, det er det her rodnet, de laver ned i knoglerne. Det er kroppen fra en her, en hund, for det er hunderne kun, der bliver store. Og noget her af kroppen stikker ud af knoglen, og så er der sådan nogle vedhæng heroppe i forenden med en masse blod over i, som kan optage ilt fra vandet. Og så er der altså det her rodnet nede i bagenden, som som vokser ned i knoglen. Og inde i de her rødder, der er der altså bakterier, og de bakterier er bakterier, heterotrofe bakterier hedder det, altså bakterier, som udnytter det organiske materiale i knoglerne. Og det er jo sådan lidt mystisk, hvordan at det ligesom kan lade sig gøre, at der lever nogle bakterier inde i et dyr, som spiser organisk materiale, men uden at spise dyret selv, men på en eller anden måde får fat i det næring, der er fra knoglerne rundt omkring. Så den blev beskrevet ormen her i 2004, men en masse spørgsmål til, hvordan fungerer det her symbiose, hvordan fungerer den her livscyklus med nogle store hunner og nogle små hanner, og mange af de spørgsmål har vi så arbejdet videre med. Allerede i 2005 fandt man i Sverige en svensk art, og i 2006 blev der beskrevet en japansk art, og nu har man faktisk fået beskrevet 27 arter fra forskellige steder, helt nede fra Antarktis og forskellige dybhavslokaliteter rundt omkring. Den, der var befundet i Sverige, skal jeg lige huske at sige, er faktisk beskrevet den fra kun omkring 100 meters dybde, har vi fundet den ned til.
Nå, men det gav jo mig blod på tanden. Jeg havde arbejdet, jeg fik lov at arbejde sammen med Greg omkring det derude. Og så ville jeg jo gerne selv finde dem herhjemme. Så jeg har prøvet at sætte knogler ud alle de steder, man som dansker tænker, man kan sænke hvalknogler. Vi har jo en lang tradition sammen med Færøerne og Grønland for hvalfangst, så det at få fat i hvalknoglen var ikke nødvendigvis et problem, og man kunne forestille sig, at der også levede de her knogleæderorme, når der nu var døde hvaler rundt omkring. Så vi satte fælder med knogler ud på Færøerne, og vi satte dem ud på Grønland, og vi satte sågar også et marsvin ud i Øresund, og det vil jeg fortælle lidt mere om. Så først startede vi op ved Grønland, ved Nuuk, og det var heldigvis ikke sådan en hel hval, jeg skulle have at håndtere, jeg skulle sænke. Men i stedet for, så købte jeg af fiskerne nogle knogler. Jeg måtte ligesom lige forhandle lidt om prisen. En grønlandsk fisker synes, lugter jo altid en god handel, men der altså heldigvis så fik jeg dem meget billigt, de knogler her. Og så gik der ellers et hårdt arbejde i gang, og det var med Power Tools. Jeg og min medhjælper her, Martin McNaughton, vi sagede knogler i stykker. Vi byggede sådan et hegn, fordi vi har jo Grønlandshegn op på Grønland, som kunne risikere at spise de her knogler og rode dem rundt, hvis vi ikke ligesom havde lagt dem ind i et bur. Og på Færøerne herover også, i samarbejde med nogle færinger, der sænkede vi også knogler i forskellige gamle tegn og net osv. Og i Danmark her et lille marsvin, som vi sænkede også i Øresund. Så masser, og det lugter bare rigtig dårligt, jeg er nødt til at sige. Sådan død hval, det er, man lugter overalt. De der fine instrumenter, vi fik brugt, dem kunne man i hvert fald ikke bruge til noget andet efter. Og vi var ikke særlig populære op på Naturinstituttet. Men vi fik lavet vores fælder her, sat dem op fint med knogler på skiver her. Sådan en rigtig finval barbecue, og så håbede jo vi, at der ville komme nogle små knogleæder orme larver forbi og sætte sig på vores opstillinger. Og vi havde prøvet at gennemtænke, hvordan vi skulle sænke dem her. Vi havde ikke nogen adgang til nogen ROV på det tidspunkt, så det var på den gammeldags måde med... Vi brugte sådan noget tov og wire og forskellige anker og ting og sager, bøjer og sådan noget, og så satte vi det op og så med en bøje på overfladen, og så var planen, at vi skulle ud og samle dem ind igen efter 3 måneder, 6 måneder og 9 måneder og så videre, og prøve at se, hvad der skete. Vi prøvede endda også nogle af dem at fæste dem ind til kysten, fordi der ikke er så langt heller til kysten, ned til 300-400 meters dybde. Men der er et problem, og det er, når man har sådan en tov eller en wire, som kører sådan 200-300 meter ned, så er der rigtig meget strøm, der står og hiver i den. Så det er faktisk rigtig, rigtig svært at genfinde. Så vi satte det ned her. Vi havde endda også sat sådan en speciel ring på, man skulle kunne se med ekkolod. Det lykkedes heller ikke, kan jeg godt allerede røbe. Jeg havde min datter med op, da vi så skulle samle dem ind igen, og ud af de 4 fælder, vi havde sat deroppe på Grønland, så fandt vi altså kun en af dem igen. De andre 3, de var blevet enten taget af isbjerg, som der også er på Grønland, eller strøm, eller måske endda sågar nogle fiskere, der ligger og fisker inde ved kysten og får reddet de der wire over. Så der var en af dem, vi fik op igen, og det var allerede efter 3 måneder cirka, så den havde ikke ligget så lang tid på det her tidspunkt, og der var altså ikke kommet nogen oxidaks på dem. Vi fandt til gengæld en anden sjov orm, som også er tilpasset til at leve i det her sulfidholdige miljø, en anden ledeorm, som vi har beskrevet fra de kadaver der. Det marsvin, vi satte ud i Danmark, det fungerede heller ikke, og det var nok ikke fordi vi ikke kunne genfinde det, men fordi at saltholdigheden er så lav inde i Øresund, at larverne nok ikke kan klare det, så det havde vi egentlig heller ikke regnet med.
Men så var der heldigvis Sverige, og der vidste vi jo, at der var en population af de her knogleædere. De havde beskrevet en art deroppe fra Gullmarsfjorden, og hvad hedder det, den kunne vi så sætte prøver ned ved siden af. Og så lavede vi sådan nogle fine buffeter her med koknogler, og vi fik også lidt hval herhjemme, og noget skar vi ud og puttede ned i små kuvetter, så vi kunne måle på det tidligere, hvis der satte sig små knogleæderorme i. Og så drog vi ellers til Sverige med vores buffeter her. Og i Sverige der i Tjernø, hvor vi arbejdede ud fra, der har de en ROV, så vi kunne sænke vores buffet ned med en ROV og måle med GPS-position, hvor vi havde sænket prøven, sådan så at når vi skulle genfinde den, behøvede vi ikke at have et tog op til overfladen og alle de problemer, som det ville medføre. Så vi sænkede den ned her, og så er der altså altid, når man har sådan en ROV, så har man sådan en pilot, hedder det, på skibet, som manøvrerer den og med skærme og så videre og styrer slagets gang. Så den blev fint sat ned, og her kan vi allerede se, at der er en krabbe herovre, som er på vej til at begynde at gnaske lidt på knoglerne. Det var vi ikke vildt begejstrede for, men i hvert fald så stod den fint på bunden. Og så drog vi tilbage et par måneder senere og fik dem op igen, og de stod lige så fint der, hvor vi havde sat dem, så der var ikke noget problem. Og da vi fik dem op, var der også begroninger af denne her svenske knogleæderorm, den her svenske sofjord. Den har de givet det fantastiske navn Mucoflores, og det er jo fordi, den ligesom kommer med sine tentakler ud af den her slimhylster. De laver sådan et slimhylster rundt om den del af kroppen, der stikker ud af knoglen for at beskytte det delvist, og måske også af forskellige andre grunde, jeg kommer tilbage til. Så tentaklerne her, eller vedhængene op på forhånd, de kommer ud af det her slimhylster. Så derfor så er det jo, altså ligner det jo en blomst, der kommer ud af snot. Så den er simpelthen blevet kaldt for Mucoflores, den knogleædende snotblomst. Og den fandt vi, og så kunne vi begynde at lave en masse forsøg. Og det startede vi så på, hvor vi gerne ville måle, vi ville gerne forstå mere til deres blodkarsystem, som man ikke kendte så godt til. Vi kunne godt se, at der lå blodårer ude i de her vedhæng op i forenden, men hvordan fungerede det ligesom ned igennem resten af kroppen. Og det kunne vi så, her er der en, der har sat sig fast i en af vores små kyvetter her, det er sådan en lille firkantet plastikhylster med cirka 1x1 cm i areal og et stykke knogle ned i. Og der er der altså sådan en knogleæderorms larve, der har sat sig fast her og vokset op til en fin hund, der har lavet slimhylster, og som har noget af kroppen nede her og sit rodnet og æg og bakterier og alt sådan noget hernede i den nederste del af kroppen. Og der kunne vi så både måle på iltindholdet. Vi borede huller ind gennem plastikken og målte, hvor meget ilt er der rundt om kroppen. Vi målte på ilt op også i slimhylstret og rundt omkring. Og så lavede vi også undersøgelser af deres blodkarsystem. Og fandt ud af, at de har et utroligt effektivt blodkarsystem. Alle de her de fire vedhæng, der er oppe på forenden, de har en masse små forgreninger, hvor blodet løber ud i og pumper ud i, sådan så at de har en ekstremt stor overflade, hvor de kan optage ind fra. Og det er grunden til, at vi overhovedet er interesseret i det her med iltoptag også, det er fordi, at hvis de har de her bakterier, som skal udnytte næringen for knoglerne, så er det bakterier, der kræver ilt. Så de har brug for at kunne ilte de bakterier for det første. Og det kan vi se meget tydeligt, at de pumper blodet ned til rodnettet her, og ned til bakterierne, og ilter selvfølgelig også bare deres krop hernede. Men noget andet, der også er mærkeligt, det er, at når noget af deres krop lever nede i sådan en knogle, hvor der hele tiden bliver nedbrudt organisk materiale, så er et af biprodukterne sulfid. Sulfid. Og hvad hedder det? Det damper ud gennem knoglerne, og det
det kan også optages af kroppen, og sulfid er super giftigt. Så vi var sådan lidt overrasket over, hvordan klarer det her dyr det? Altså pumper det på en eller anden måde også ilt og laver en eller anden barriere med ilt, som kan binde sig til det her sulfid og på den måde gøre det ugiftigt? Eller hvordan håndterer det det her? Og vi fandt altså ikke nogen tegn, der er fuldstændig iltfrit nede omkring her. Så sulfiden må dampe direkte ind i dyret. Vi har heller ikke morfologisk i dyret fundet nogen form for læringsmekanismer af det her sulfid, hvordan de ligesom kan gøre det ugiftigt inde i deres krop eller deponere det et eller andet sted. Så den eneste forklaring, vi kan se forløbet, er, at de simpelthen må pumpe sulfiden med ud, også med blodet, så det damper ud herop også ved tentaklerne, ved vedhæng og ved forhænden. Så sandsynligvis så fungerer det her blodkarsystem både til at optage ilt, men også til at afgive, transportere og afgive sulfid. Det er i hvert fald den hypotese, vi går med nu. Nå, men vi kiggede også, vi havde dem i akvarier, og var også interesseret i at kigge mere på deres reproduktion, altså hvordan forplanter de sig, hvordan fungerer det. Og her der kan I se en video af de æg, der bliver frigivet fra sådan en knogleæderorm. Og de kan faktisk, fandt vi ud af, frigive flere hundrede æg per orm i døgnet. Jeg havde en stakkels studerende, der sad og talte æg hver dag, hvor mange de nu havde gydt de her hunder. Og de æg, som de gyder, er befrugtet æg, så de bliver altså befrugtet af de her mikroskopiske dværghanner på en eller anden måde. Og det er noget af det, som vi også vil kigge videre på. Her kan man også se nogle æg, der kommer ud. Og det her det er en video, der er lavet igen over fra Monterey Bay, så nu kan I se, hvordan den rent faktisk er lavet nede i Dybhavet. Der kommer sådan en skruelæst forbi. Så vi har også lavet nogle forsøg, det var sammen med Craig Rouse, hvor vi prøvede over tid, nu er vi tilbage i Californien, men hvor vi prøvede over tid at samle ind fra den samme hval, og så vi, hvor mange flere hanner, der kom til undervejs. Og i starten, så de nye unge hunder, der er vokset op på knoglen, de havde meget få dværghanner, 1-2 stykker, og over tid kunne vi se, at der kom flere og flere dværghanner, og nogle af dem havde altså til sidst haremmer på flere hundrede dværghanner. Jeg tror op til omkring 500 styks var max vi fandt. Og de er altså godt nok ikke meget mere end en millimeter, men det er alligevel imponerende, at de på den måde over tid samler de her hanner sammen. Også lidt grådigt, man kan sige, hvis man tager sådan en tussefisk her til sammenligning, så har de altså som regel kun en enkel eller maks en håndfuld af deres små dværghanner, der sidder fast på. Så zombieormen, den har altså flere hundrede dværghanner, kan man have. Og de her hanner, det er simpelthen ikke andet end en svømmetestikke. De er fuldstændig fyldt op med sædceller. Alt det her, I kan se herinde i kroppen her, det er sædceller, som er ved at blive modnet. Og det er også det, man kan se med en anden teknik, hvor vi har farvet og scannet dyret her, at alt det herinde er sædceller. Og selve arkitekturen af handen, kan man sige, altså hans muskulatur og nerver, er ret simpelt og minder umiddelbart ret meget om det, man finder hos larverne. Så det var jo sådan lidt interessant, så noget af den teori, vi gik og legede med, var omkring, og stadigvæk leger med, er, at de her hanner på en eller anden måde bare er en larve, der er blevet kønsmoden. Og ideen er, at når sådan en larve ankommer med strømmen til en vagknogle, hvis den så lander på vagknoglen, vil den vokse op og blive til en hund. I mødet med de bakterier, som den optager og indgår i en symbiose med. Hvorimod, at hvis en larve i stedet for lander på en hund, en allerede fastsiddende zombiehund, så vil den i stedet for stoppe sin udvikling i det her larvestadie, kønsmodnes og blive til en lille kønsmoden hen. Og det er noget af det, som vi er gået videre med også. Men inden at
inden at jeg går til den fortælling, vil jeg bare lige sige, at der er altid undtagelser til enhver historie. Og der skete det for ikke så mange år siden, at Greg han fandt lige pludselig denne her art af zombieworm, hvor hannerne faktisk er store igen. Og det er den eneste af alle de 27 arter af zombieorme, som vi kender, hvor hannen er stor igen. Og når man kigger rent evolutionært på den gruppe, altså zombieormes gruppe, så kan man se, at det er noget, der er opstået senere hen. Så først har de tilsyneladende alle sammen udviklet det her træk med at stoppe hannens udvikling i det her larvestadie. Men lige pludselig er der en, der har fundet på at gå tilbage til det oprindelige design og igen formået at lave en stor hand. Det er sådan, når man skal prøve at rulle evolutionen tilbage efter måske mange millioner år, så kan det være svært fuldstændig at genfinde det samme design, fordi ofte vil de gener jo være gået tabt, hvis de ikke har været brugt i så lang tid. Og man kan også godt lidt se det på den her hand, at han er... Han er lidt mindre stadigvæk end hunden, og så har han kun to af de her vedhæng op på forenden, hvor hunden har fire. Men han er meget godt med, og så har han også den specielle evne, man kan se hernede, at han kan strække sin krop rigtig langt. Det kunne vi også se på musklerne. Så han har også lavet et lidt specielt design, fordi at, når man nu sidder fast på sådan en valknogle, så er man jo nødt til at kunne strække sig hen til en hund for at kunne befrugte hende, når man ikke længere kan drive med strømmen hen og sætte sig fast og blive en del af hendes harem. Så selv blandt de her knoglede orme, som altså har udviklet den her vilde ellers forskel i hanner, små dværghanner og store hunner, der ser vi lige pludselig et eksempel på, at evolutionen kan rulle baglæns, og at det gamle design til synligheden kan genopstå til en vis grad i hvert fald. Vi har lavet mange forskellige undersøgelser. Vi har også kigget på deres nervesystem og prøvet at forstå det. Og det, som I ser her til højre med de flotte farver her, det er simpelthen hjernen hos en snotorm eller en zombieorm. For den har en fin hjerne, og ud fra den hjerne går der nerver ud til de her vedhæng op i forenden, og der går nerver ned langs kroppen til at styre muskler og bevægelser osv. og sanse dens omgivelser. Og noget af det, som vi prøver at forstå her, grunden til, at jeg har vist et lille menneske herovre til højre, er, at hos mennesker og hos kordaterne, der har man den store nervebane løvende nede langs ryggen, altså rygmarven, hvor man hos ledormene, der lever den langs bugmarven i stedet for. Men fordi at knogledormen ikke har nogen mund, så ser det lidt anderledes ud hos den, og vi prøver også at forstå, hvordan hele det her nervesystem er specialiseret og opstået hos zombieormene. Og noget af det, vi har kunne bruge nervesystemet til, det er også at forstå, hvordan de rent evolutionært er beslægtet eller er udviklet i forhold til deres nærmeste slægtning. Så når man går ind og sammenligner dem med nogle af de her dybhavsvælorme, så er det rigtig svært at finde ud af, hvad er egentlig hovedet, og hvad er kroppen, og hvad er sådan det første led i kroppen og de efterfølgende led, fordi leddelingen er ikke særlig tydelig hos de her dyr. De har faktisk tabt til synlædende leddelingen. Men vi ved ikke helt, hvordan det er foregået, så for ligesom at finde ud af, hvordan kan man ligesom sammenligne de her forskellige kropsdesign, så er nervesystemet en rigtig god indikation på de forskellige regioner, man har i kroppen. Så det er noget af det, vi også har arbejdet med nervesystemet hos knoglede ormene. Så hvis vi skal summere lidt op, så hvad er det så, vi ved nu? Altså, vi ved nu, at de her knoglede orme, de lever i hvalknogler. De kan faktisk også leve i mange andre slags knogler. De kan leve på koknogler, på sælknogler og sågar fiskeknogler har vi også fundet dem på.
De er en rigtig gammel gruppe. Vi snakker nok over 100 millioner år gammel. Og hvad hedder det? Så kan de bruge de her vedhæng til at jeg er selv lige ved at mute Elmer, det kan jeg ikke rigtigt. Så det er jo Elmer må selv mute sig selv, hvis det er. Så hvad ved vi nu? Altså vi ved, at de optager ilt ved hjælp af de her tentakler. De har et veludviklet blodkarsystem. De har de her symbionter nede i rødderne. Vi har også fundet ud af, at de skiller syre for at nedbryde knoglerne, sådan så at deres rødder kan vokse ind i knoglerne. Og så optager de næring fra omgivelserne ind til bakterierne, som bakterierne så lever af, og så nedbryder de selv de her bakterier, og det er på den måde, de får næring. Så de huser altså de her bakterier, men prisen for bakterierne er, at de får lov at spise lidt af dem, kan man sige. Så har vi en lille dværghan, som vi også ved nogle forskellige ting om, at den ligner lidt en larve, og den er fyldt op med sædceller. Og til synadende, så kommer sædcellerne ud af det, som måske engang var munden, så man kan sige, at den brækker nærmest sædcellerne ud på huden og befrugter æggene, før at de bliver frigivet ud til omgivelserne. Og nu er vi så gået lidt videre og vil gerne prøve at løse nogle af de her spørgsmål. Er det svært at få svar på kun ved at kigge på udseendet af de voksne dyr, så vi vil rigtig gerne kigge på alle de forskellige udviklingstrin. Når man kigger på de forskellige udviklingstrin, så kan vi bedre forstå, jamen ligner hannerne rent faktisk larverne? Hvad sker der i den her fase fra de er larver til de bliver hanner? Hvad sker der i fasen, i forskellige livsfaser hen til at blive en voksen hund? Og hvordan interagerer hele den her udvikling med de bakterier, som de optager fra omgivelserne? Vi hører mere og mere nu om alt det her med, at tarmbakterier kan styre vores sind og kan erstatte forskellige funktioner osv. Man hører, at man kan få depressioner, hvis man ikke har den rigtige tarmflora osv. Og på samme måde er der også mulighed for ikke, at zombieormen bliver deprimeret, men at de her bakterier også er med til at styre noget af den udvikling, der foregår. Så vi er rigtig interesserede nu i at prøve at forstå genetikken, hvad for nogle gener er udtrykt på forskellige tidspunkter i ormene i de forskellige livsstadier og også i deres symbionter. Og så vil vi gerne kigge på udviklingen, både morfologisk i detaljer, altså alle de forskellige udviklingsstadier, vise hvordan deres nervesystem udvikler sig, deres muskler udvikler sig, kropshuler og alle mulige forskellige ting. Men det kræver altså, at man kan få dem til at gennemgå en hel livscyklus. Det kræver, at man kan, kan studere dem gennem hele deres livscyklus. Og det er jo ikke så nemt, når man skal ud og hente dem i dybhavet. Og man kan godt holde dem i live i akvariet, det har jeg jo også selv gjort. Men det er rigtig svært, når de gyder de her æg ud i vandsøjlen og få dem samlet op og få dem til at metamorfisere, altså danne sig om til henholdsvis hunner og hanner. Men det er der en ekspert i Japan, der har fået løst. Og det er blandt andet, fordi den art, de har derudefra, den udvikler sig meget hurtigt og på en lidt speciel måde. Så derfor så er jeg startet op i et samarbejde med Norio Miyamoto, som holder i tusindvis af de her zombieorme i fangenskab. Han har dem i små akvarier, i et specielt under kontrolleret forhold, og går og nøser dem hver dag selv her under covid-situationer. De har været lukket ned, har han fået lov til at gå hen og passe sine orme, så de er der stadigvæk i bedste velgående i laboratoriet. Og
Der, hvor han arbejder, er en institution, der hedder JAMSTEC, Japan Agency for Marine Earth Science and Technology, som ligger i, de har forskellige kontorer, men deres store hovedsæde ligger i Yokohama i Japan. Og der var jeg ude i oktober-november i 2018 og lavede en masse forsøg, og skal ud igen, og det er sådan et større samarbejde, vi startede op nu. Og de har en flåde, de har ikke bare et enkelt forskningsskib, de har adskillige store oceangående forskningsskibe og nogle mindre skibe, og så har de også en ubåd, som kan gå ned til intet mindre end 6.500 meters dybde. Og så har de selvfølgelig også en masse ROV'er, som de kan bruge for de her skibe. Så de er virkelig veludstyret teknisk herude, og laver en masse spændende forskning. Og der blev lavet en eller anden film på et tidspunkt, hvor den her meget smukke japanske filmstjerne var med i. Så derfor så har de altså et billede her fra institutionen med den her japanske filmstjerne og ubåden bagved her. Herover til højre kan vi se ubåden, og de står på land og bliver repareret, så man kan få lov at komme ind og se dem. Og jeg fik Norio til at kravle ind og vise mig, hvordan han ligger, når det er, at de dykker ned. Han har været ned mange gange nu med ubåden her. Og når man ligger der, så er det jo altså flere timer, det tager at komme ned, og flere timer at komme op igen. Det kan faktisk være ja, op imod 12-16 timer, det kan tage for sådan et dyk. Og der er altså meget trangt. Man ligger tre mand eller kvinder derinde. De har faktisk også kvindelige ubådspiloter på JAMSTEC ansat. Men kvinderne, de bærer ble, for der er ikke mulighed for at, der er ikke ligesom plads til et toilet herinde. Og herrerne, de har en lille flaske op på væggen her bagved, hvor de kan prøve at kringle sig op og komme af med hvad der eventuelt trænger sig på. Og så ligger de altså herinde og kigger ud af de her huller. Man kan se her også over til højre på undersiden, og her fortil, der er de her tre vinduer, de kan kigge ud igennem med det her meget, meget tykke glas, som skal kunne modstå trykket, når man er nede på flere tusind meters dybde. Og så er der ellers også videoskærme og så videre, både på båden, både i ubåden og også op på skibet, som filmer undervejs. Og den her japanske art, den er lidt speciel, fordi at i modsætning til alle dem, der har været beskrevet ellers fra Californien, dem som jeg har arbejdet sammen med Greg, så lægger den faktisk sine æg i det her slimhylster, den har rundt om kroppen. Så i stedet for bare at gyde dem ud i vandet, så lægger dem den i slimen. Og det vil sige, at vi kan suge slimen op her, og så får vi både æggene, og de æg udvikler sig også videre til hanner og små larver i det her slim. Så det er meget nemmere lige pludselig at studere hele livscyklusen. Og så har Norio også bakterierne i kultur, så man kan også udsætte de forskellige livsstadier for bakterier og se, hvordan det påvirker deres udvikling. Og vi lavede en masse forsøg derude allerede, og når man udsætter de her larver for bakterier, så er det ret tydeligt, at de metamorfoserer til en hund. Og hvis man udsætter dem for hormon fra hunderne, og det gør man bare ved at tage noget af det der slim og ligesom blande op, og så sprøjter man det på dem, og så så bliver de til udvikler sig til hænder. Så umiddelbart ser det ud som om, at teorien er god nok, men der er dog noget med, at vi kun ser en vis fraktion, der udvikler sig til en og det andet, og vi er stadig ikke 100% sikre på, om der kan være noget genetisk forudbestemmelse af deres køn. Så det er noget af det, som vi prøver at tjekke videre op på os. Så nu har vi samlet en masse forskellige livsstadier ind og fotograferet og filmet og er nu i gang med at lave forskellige mikroskopfarvninger og,
og optagelser af de forskellige organsystemer for alle de forskellige livsstadie, så vi bedre kan forklare, hvordan de her larver bliver til hanner eller til hunner, og hvad det er, der helt præcis sker imellem de her pile her. Og samtidig så er vi også i gang med at, og skal i gang med nu at sekventere transkriptorerne, altså den udtrykte del af genomet for alle de her forskellige stadier, og prøve at se, hvilke gener der eventuelt er op- eller nedreguleret i de forskellige livsstadier, og hvordan det så matcher med, med deres morfologiske udvikling. Så der er... der er arbejde nok til mange flere år med de her knoglede orme. Jeg skal selvfølgelig sige, at det er jo ikke det eneste, jeg arbejder med, og det er ikke kun mig alene, der selvfølgelig har lavet alle de data, jeg har vist. Det er mange forskellige arbejdsgrupper rundt omkring i verden, og kolleger og studerende osv., der har hjulpet til os med mange af de data, jeg har vist. Og to af de studerende, jeg har haft med helt i starten, eller en af dem, Martin McNaughton, her ser vi ham op ud for i Godhavn, hvor han ligger og snorkler sammen med Jonas, med en stor, jeg skal ikke engang sikre på, om det er en pukkelval, det er pinligt. Det kan Reinhardt nok fortælle mig lidt. Så heldigvis så ser vi også en gang imellem en levende val, og ikke kun dem, der er sunket ned på bunden. Og ellers så vil jeg bare selvfølgelig sige tak til Norio, som tætte samarbejdspartner i det her, og de forskellige fonde, som har støttet os, og lige nu her i hvert fald med de projekter, vi er i gang med. Ja. Super. Mange tak, Katrine. Nu er det faktisk åben for spørgsmål til Katrine, så hvis der er nogen, der har noget, som de ikke forstod, eller nogle andre ting, de gerne vil have svar på, så må jeg gerne. Altså, jeg ser heldigvis, at mange af jer er biologistuderende, fordi det bliver nok en rimelig faglig snak, men jeg håber, at I kunne hænge på nogenlunde. Der er ikke nogen, der har nogle spørgsmål. I må også gerne skrive dem i chatten, det er også fint nok. Ja, vil du vil jeg sige noget fedt ord? Ja, hvis alle kan høre mig. Ja. Ja. Det jeg synes er interessant, de der, at der er nogle paralleller med rødkrebs, som så er parasitisk, men de har også en hel masse mikro- eller dværghaner, så det er jo egentlig meget sjovt, at de har lidt den samme, ja. Altså konvergent evolution. Ja. Ja, det er, og det er jo selvfølgelig meget smart, når man er, når man enten er, ja. Ja, der kan være forskellige drivkræfter. Der er en masse teorier omkring, hvad der driver det her med at have dværghanner eller ej. Fordi det er selvfølgelig noget, man finder forskellige steder. Men ja, det er sjovt, fordi de også sidder fast på den måde. Ligesom med cirripedia, som jo også er beslægtet med de her rodkræfts. Ja. Altså det mærkelige med det her er måske, at de har et harem af 500 hanner eller mere. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Altså cirripedierne har et par hanner, men der er ikke så mange, der kommer ind rigtigt og befrugter. Det er ikke sådan, den har 500. Så det må være sindssyg konkurrence. Ja, altså man kan sige, umiddelbart virker det sådan lidt overflødigt, men når man så ser, at de alligevel også kan gyde de her hunder i perioder flere hundrede æg om dagen, og sådan en han er meget lille, og måske alligevel har et begrænset antal sædceller, så kan det jo godt være, at det på en eller anden måde giver mening. Men 500, det vil jeg også sige, det er også en overflod. Det burde ikke være nødvendigt. Og det er måske heller ikke nødvendigt, det er måske bare fordi det her med, at hvis de lander på en hund, så vil de udvikle sig til en han, og så er de bare fanget der og kan ikke rigtig komme videre. Så der er bare noget spild. Du nævnte, at de, nu kommer jeg med et spørgsmål. Du nævnte, at de var sådan cirka 100 millioner år eller sådan noget, ikke? Ja, men man ved det stadig ikke rigtig helt, fordi vi har svært ved faktisk at placere dem, og vi har svært ved at kalibrere de her stamtræer til at vide mere præcist. Men de ligger inden for den store familie, som hedder Cyclamidae, men som den, hvor også dybhavsvælormene hører til. Altså, fordi det er jo sjovt, fordi hvis man tænker på valerne, så vidt jeg husker, at de ikke er så gamle, så er det nok noget med 50 millioner eller sådan. Ja, ja.
Men de er ældre end valerne, og derfor har man også prøvet at kigge, man har kigget på fossile valknogler og fundet dem der, og jeg tror faktisk også, man har fundet dem fra nogle andre fossile vertebrater nu. Det synes jeg lige så en notits om for nylig. Men de kan i princippet have gået på alle vertebratknogler, og nu har vi endda også set, at de faktisk også kan gå på fiskeknogler. Okay, ja. Så det giver ligesom en lidt mere spillerum på den måde. Helt sikkert, især fordi det er så gammelt, ikke? Altså. Ja. Må jeg stille et spørgsmål? Ja. Lige to ting. Hvordan fungerer det, når man skal have en organisme op, som primært er en dybhavsorganisme, som lever på de der 300-400 meters dybde, sådan som minimum, ikke? Og så ned efter, og så op i... Altså i ingen dybde i et akvarium, i et laboratorium, kan de godt, altså der er en gigantisk trykforskel. Hvordan håndterer de det? Og er der en speciel grund til, at de primært koloniserer i dybhavet frem for, for der må også være en del valknogler og fiskeknogler, der ikke, altså ikke nødvendigvis er i dybhavet? Ja, altså hvad hedder det, i forhold til det med, om hvorfor dybhavet måske er at foretrække, der har man i hvert fald, vi kan i hvert fald se, at knogler, som vi deponerer på lavere dybder, de bliver meget, meget hurtigere spredt af alle de forskellige, der er mange flere ådselsædere på lavere vand, der kan gå ind og flytte rundt på de her knogler og gnave dem i stykker og begrave dem i sediment og sådan noget. Så måske er det simpelthen sværere at få det her stabile miljø på lavere vand, men ikke umuligt, som sagt, fordi vi også har dem på omkring 100 meter i Og så et andet spørgsmål. Hvorfor kalder I dem for zombieorme? Ja, det er heller ikke mig, der har kaldt det, men nu er det jo meget sjovt, så man kan ikke lade være med at referere lidt til det, men jeg tror, ideen er, at de lever på de her kadaver. At det så er måske lidt misforstået, fordi altså, egentlig, hvis jeg forstår zombier rigtigt, så er det jo dem, der er levende døde, right. Men de lever i hvert fald på nogle lig, så det må være derfor, at man ligesom kalder dem zombieorme. Okay, tak. Hvad var det andet spørgsmål? Du spurgte noget andet også, Anna, ud over det med dybhavet. Nå, det var det, hvad man lever op, ja. Ja, præcis. Ja, altså man tager dem jo ind i et kammer, når man er nede med ROV'en, hvor der er væske i også, og så tager man dem selvfølgelig relativt forsigtigt og langsomt op. Men når det er sagt, så er det ikke det store problem for dybhavsdyr og det ændrede tryk, hvis man ikke har nogen gas- eller luftblære. Så de fisk, der for eksempel har en svømmeblære, der er det et problem, hvis man bliver hævet op. Men hvis man ikke har det, så er det faktisk ikke det helt store problem med trykforskellen. Så man kan godt hive dem op og have dem levende efter det selvfølgelig. Men det vigtigste det er, at man holder temperaturen meget stabil, fordi at mange af de her dyr er jo vant til kun at leve ved en stabil temperatur. Så den skal man, det skal man passe på. Okay, tak. Hvordan, hvis man er en zombieorm, hvordan finder man så en hval? Altså, havet er ret stort. Ja, og det har man også spekuleret i, hvordan det virkelig kan lade sig gøre, men altså det er jo noget med, at de gyder rigtig meget, så der må bare være rigtig mange, der går tabt. Og så er det noget med, altså at teorien i hvert fald, at de her hvaler, de migrerer langs nogle ruter, som egentlig også følger den strøm, altså når det er bardehvaler og så videre i hvert fald, at de følger den strøm, der er, hvor der også er organismer og noget at leve af. Så på den måde passer det måske meget godt med, at de følger den strøm, hvor valerne også migrerer langs med, og hvor der måske er større chance for at støde på et valkadaver. Men der er ingen tvivl om, at sådan som vi jager valerne, så er de stakkels zombieorme også truede dyr nu. Det er ikke nemt. Og grunden til, at valer er måske bedre end fisks knogler eller noget andet, det er selvfølgelig, at jo større en knogle du har, jo længere tid vil du have et miljø, som du kan leve på. Hvor at nogle af små sælknogler og sådan noget, hvor vi også har fundet dem på, der er det måske kun 5 år eller 10 år max, før sådan en knogle er helt nedbrudt, og der ikke er mere tilbage. Så der har de ikke så lang tid til at nå at få koloniseret et nyt miljø, før at det gamle miljø er brugt op. Men på de gamle valer, der kan de leve i over 50 år, kan der være næring stadigvæk. Så der er der god tid til at sende afkom ud i verden og nå måske at få rekognosceret et nyt sted.
du nævnte, Katrine, at, at søsteren til det her, det var de her dybhavsvælorme. Hvad, hvad laver de så? Altså, hvordan er de, ligner de? Hvordan ligner de zombieormene? De har heller ikke nogen tarm og mund, men har i stedet for en bakterie, symbiotiske bakterier, som lever inde i kroppen. Men de bakterier, de er kemoautotrofe bakterier, hedder det. De udnytter metan som regel, eller sulfid, til at, at få energi fra det. Og det er så, så derfor så er de afhængige af... Ja, men så det er en lidt anden form for nedbrydningscyklus, og faktisk så kan man sige, at de bakterier, de detoxificerer også miljøet inde i dyret, fordi de binder det her sulfid inde i kroppen, og det gør Osedax symbionter ikke. Så det er sådan lidt et andet system, men stadigvæk med bakterier inde i kroppen. Der er her et spørgsmål på chatten fra Frederik. Har du nogensinde selv været nede i en ubåd på store dybder? Og så hvis ja, hvor syret var det? Nej, det har jeg ikke. Det er meget traumatisk for mig. Jeg er en gang blevet lovet en tur af Greg, og så var den gået i stykker, ubåden, så det blev aflyst tomt. Og så røg jeg bag i køen igen. Så nej, det har jeg ikke. Og jeg har sådan prøvet lidt at stikke til det med Norio, men der kan jeg forstå, at der i Japan på Jamstick, der er det altså, de tager kun erfarne folk ned og har prøvet det flere gange før. Så det er desværre ikke noget, man bare lige så nemt får adgang til. Så nej, det har jeg ikke. Det er sådan en meget stor drøm. Det er ikke slut endnu. Det kan måske stadig nås. Hvem ved? Det behøver heller ikke at være til 4 km dybt. Det er bare et par hundrede meter, vil være fedt, altså. Er der nogen andre, der har nogle spørgsmål? Sara, måske? Ja. Det, nej, jeg kan ikke høre dig nu. Prøv igen, Sara. Er med nu? Ja, nu kan jeg godt høre dig. Nå, super mærkeligt engang imellem. Ja. Jamen, det var den art, hvor man har fundet ud af, at den er gået tilbage fra at være dværghand. Hvordan er man kommet frem til det? Jamen, der har vi lavet en slægtskabsanalyse af alle de arter, der er af knoglede orme. Og så kan vi se på den måde, det træ forgrener sig på, at den art sidder meget højt op i træet, omgivet af de andre arter. Så på den måde kan vi se, at det er noget, der er sket sekundært inden for evolutionen af zombieorme. Og så har den fået det flotte navn. Greg, han er så god til navn, så han synes, vi skulle kalde den Priapus, efter den meget potente gud. Så den hedder Osedax Priapus, fordi hanen ligesom er blevet så stor. Lige en sidste ting. Så nu laver I... de her transkriptomanalyser for at se, hvilke gener der bliver udtrykt, for at se, om der er noget der. I for eksempel honningbier, der er det jo metallisering, det vil sige gener, der kan blive slukket og tændt på grund af kosten. Det kunne det også være her, måske noget metallisering med nogle bakterier, men altså det ved jeg ikke, det kan man måske også se med det her transkriptomanalyse. Ja, altså der er ingen tvivl, om vi går ind og kigger på nogle af de her stofskiftegeners op- og nedregulering, fordi det er noget af det, som man har fundet andre steder, kan være afgørende. Men der er flere forskellige led i den proces, og der er også andre processer, som kan være en del af det. Så vi prøver selvfølgelig at kigge efter det hele, men det er rigtigt, at både stofskifteprocesser, men også celledeling, cellevækst og sådan nogle ting, er der forskellige gener, man kan gå ind og genfamilier, man kan gå ind og kigge efter. Så ja. Så det er et større arbejde at prøve at lede efter. Men jo bedre vi bliver til ligesom at se timingen, jo bedre er det også til at prøve at finde det rigtige tidspunkt og analysere det på. Og så er det jo noget med at se tingene relativt, altså ved at sammenligne de forskellige stadier. Ja, så det bliver spændende.
Og så er det sjove jo her, at man kan, altså fordi han er så god til at holde dem i kultur, og vi har bakterierne osv., så kan vi manipulere meget mere med det. Så på den måde er der også nogle muligheder for at udelukke nogle ting. Og det næste store bliver jo selvfølgelig, han er i gang nu, når med at se, om han kan lave morfolinoer, altså hvor han kan genmanipulere udviklingslinjer, hvor man kan på den måde begynde at lege med funktionaliteten af nogle af de her gener. Vi vil også gerne lave CRISPR-Cas, som alle jo gerne vil, men det er, selvom det er sådan en teknik, man har indtryk af nu, og nu går man bare ned i supermarkedet, og de mest sindssyge mennesker kan selv gå hjem og gøre det i baghaven og sådan noget, så er det faktisk ikke så nemt på de her dyr, fordi det kræver, at æggets membran er til at gennemtrænge. Så der er sådan nogle helt sådan praktiske ting, når man skal stikke sådan en meget fin nål ind og injicere det, der kræver det faktisk en rigtig type æg, og der er ægene ikke så nemme at arbejde med hos de her knoglede rum. Så, men altså, vi kommer nok til at prøve det, men jeg ved ikke, jeg tror, jeg tvivler meget på, om det lykkes. Super. Er der flere spørgsmål fra publikum? Nej, ja. Labetta, der kun er én slægt. Ja. Det er forløbet. Vi har ikke set nogen... Vi har ikke nogen gode kendetegn, der kunne kendetegne undergrupper indenfor. Men altså, jeg skal ikke udelukke, at det kan komme, fordi vi ser forskellige typer af de her. Der kommer mere, altså, det er ikke så meget mig, for jeg arbejder ikke så meget med at samle dem ind rundt omkring i verden. Så meget adgang har jeg desværre ikke til dem. Men jeg ved fra Greg, som har adgang til rigtig mange forskellige arter, han har fundet. Også en kun med en tentakel for eksempel, og som lever i sediment. Og der er sådan forskellige morfer, så det kan godt være efterhånden, som vi får flere og flere arter, at der viser sig at være nogle undergrupper indenfor. Hvad med den der med den store hal? Den er jo meget aparte. Ja, men den er jo så opstået sekundært inden for de andre grupper. Så det er ikke noget, der kendetegner en gruppe af Osedax. Det er noget, der kun kendetegner den, som vi må gå ud fra at komme sidenhen. Så derfor vil man ikke kunne lave en slægt med de karakterer. Super. Er der andre spørgsmål? Lige det sidste spørgsmål nu, fordi så tror jeg, at vi snart lader Katrine være, så hun kan komme hjem. Er der nogle spørgsmål? Nej, okay. Tak, Katrine. Mange tak for foredraget her. Jeg håber, at en dag vi kan invitere dig igen, når du har noget nyt at fortælle. Måske om et par år eller næste år. Kig mig et par år. Ja, det er fint. Tak fordi I alle sammen kom til det her Dansk Naturhistorisk Foreningens foredrag. Jeg vil råde jer til at gå ind på Facebook, på vores Facebook-side og melde jer til, så I kan komme ind og se de næste par foredrag. Der kommer flere af den her slags og flere online foredrag. Det næste det er den 26.11. Og så kan man jo så se på Facebook, hvad det kommer til at handle om. Og Katrine her, hun har optaget foredraget, så hvis man nu gerne vil se det igen, eller man nu har nogle venner, endnu vigtigere, eller noget andet, så kan man jo gå ind på vores YouTube-kanal, og så se foredraget igen, og så dele det, så der er så mange som muligt, der kan få nyt zombie-ormene. Det er jo fedt. Det er et meget godt navn, ikke? Okay, det er super godt navn. Det er super godt. Ja, jamen, tak fordi du lyttede med.